aften på TV5 News. Vi tager et kig på de forskellige partiers taktikker til at opretholde den nye danske vækst, og senere i programmet tager vi et kig på, om farven pink kan være skadeligt for dit helbred. Velkommen til nyhederne. Som nævnt før, tager vi i dag et kig på de forskellige politiske partiers taktikker til at opretholde den stigende danske vækst. Det gør vi ved hjælp af et radiointerview, som er foretaget af Anna Andreasen. Lad os stille dig over. Velkommen til debat. Gennem de sidste år har Danmark forsigtigt fundet en begyndende vej ud af den ellers så dominerende finanskrise. Forsigtighed har været kendetegnende for en ny start, og debatten om, hvordan finanspolitikken i Danmark fremadrettet skal føres, raser. Hvor skal staten gribe ind, og hvor langt er der mellem de forskellige partier i forhold til den finanspolitik, de pt. Fører? Hvordan lyder de forskellige forslag til, hvordan vi skal bibeholde en stabil finansiel sektor og sikre fremgang i den danske økonomi? I panelet i dag har vi repræsentanter fra henholdsvis Enhedslisten, Liberal Alliance og Radikale Venstre, der vil fremlægge deres forslag til den bedst mulige finanspolitik. Enhedslisten. I har gennem denne periode kæmpet for blandt andet højere skatter. Er det stadig strategien fremadrettet? Ja, det er sandt, at vi i den nuværende regeringsperiode har kæmpet for en række tiltag, som skal sikre velfærden og hjælpe de svageste, blandt andet ved at hæve skatten. Og det har vi tænkt os at fortsætte med, tror jeg nok. Vi har ikke planer om at ændre vores finanspolitik, hverken nu eller i fremtiden. Vi har stødt stigende hævet skatten, så vi kan øge indtægterne til den offentlige sektor og øge kvaliteten af denne. Ja. Så skal vi have en demokratisk styret offentlig produktion, som skal udgøre en sektor i samfundet, der sætter hensynet til beskæftigelse, miljø og livskvalitet over hensynet til at finde de sikrest mulige investeringsobjekter med det højst mulige afkast. Og denne offentlige produktion skal iværksættes ud fra demokratisk besluttede langsigtede målsætninger. Derover har vi inderligt kæmpet for at forhindre nedskæringer på dagpengeområdet, så ingen i samfundet bliver efterladt. Og i fremtiden, der er det målsætningen, at vi skal skabe en grøn finanspolitik, som ikke skal fokusere på profit, men miljøet. Firmaer, de tænker nemlig ikke over, at grøn energi, det er en glimrende investering, da det både vil være til gavn for firmaet selv og for vores samfund. Firmaet tjener på lang sigt penge på investeringen, og samfundet slipper for yderligere CO2-udledning. Og så skal vi kæmpe for mere økonomisk lighed og generelt mere lighed mellem mennesker. De stærke må trække et større læs end de svageste. Det gør vi blandt andet ved at genindføre formueskatten, som vi havde i 90'erne. Til sidst, så mener vi, at naturlige ressourcer skal tilhøre alle danskere, og ikke kun nogle få. Det er for eksempel ikke fair, at Mærsk hiver den olie op, som ligger i vores allesammens fælles undergrund. Den olie bør tilhøre os, alle sammen, og ikke et privat firma. Ja, Enhedslisten. Det står ganske klart, at fællesskab ifølge jer fortsat vil være vejen frem. I vil gribe tilbage til politikker, der i 1990'erne var dominerende ved genindførsel af blandt andet formueskatten, som du nævnte. Liberal Alliance. I driver en noget anderledes finanspolitik. Hvilke tiltag vil fra jeres side være de optimale for dansk økonomi? Jamen, det er jo bindegalt, det Enhedslisten, de har gang i. Altså, den bedste erhvervspolitik, det er mindre politik. Altså, vi skal simpelthen bare lade det køre. Altså, det danske erhvervsliv er ved at drukne i nye skatter og afgifter, nytteløse regler, overflødig dokumentation og kontrol. Det går simpelthen ikke. Private investorer, der bringer deres egne ressourcer i spil, er altid bedst at identificere muligheder for vækst og jobskabelse. Men alligevel er politikere for ofte optaget af at støtte udvalgte brancher, altså grøn energi og den slags. Det vil blive meget mere attraktivt for nye virksomheder og iværksættere, hvis man sænker skatten og fjerner nogle af afgifterne. Det er bedre at sænke skatten, end at begynde at bruge penge fra den offentlige sektor til at finansiere nye virksomheder. Det er udelukkende den private sektor, der skal sikre fremgang for Danmark, da det er den private sektor, som skaffer pengene til den offentlige. Der vil også være meget mere motivation, hvis det er iværksættere selv, der bruger deres egne penge og kommer deres egne idéer til nye firmaer. Hvis Danmark skal ud af den her krise, er der visse tiltag, der skal sættes ind. Og der mener vi i Liberal Alliance selvfølgelig, der skal være maks 40% skat på arbejde, topskatten skal afskaffes, forhøj beskæftigelsesfradraget og fjern loftet over beskæftigelsesfradraget, sænk selskabsskatten til 12,5%, væk med registreringsafgiften på NOx-afgiften, arveafgiften og særskatten på pensioner og skat af fri telefon.
Ned med afgifterne på cigaretter, vin, øl. Momsen ned til 7% på hotel- og restaurantydelser. Ægtefæller skal have ret til at overføre et uudnyttet topskattefradrag til hinanden, og forældre skal kunne gøre brug af deres børns uudnyttede bundfradrag. En hver reform af skattesystemet bør resultere i et samlet lavere skattetryk og ikke blot flytte skat fra en lomme til en anden. Det skal fremgå af årsopgørelsen, hvordan den enkelte borgers skatteindbetalinger bliver brugt fordelt på ministerområder. Lad os nu forestille os, at vi får gennemført denne finanspolitik, som Liberal Alliance gerne vil have igennem, og resultaterne viser sig at blive, som finansministeren har sagt, de vil blive. Alle dem, der er i arbejde, vil få skattelettelser på 20.000 kroner. Vores BNP er vokset med over 100 milliarder kroner. Det er, hvad der svarer til 250.000 flere ansatte i den private sektor. Der vil være det samme serviceniveau i den offentlige sektor som i dag. Topskatten er fjernet, og selskabsskatten er halveret. Det vil udløse, at der vil være ekstra 800 millioner kroner om året til den frie grundforskning. Hvad er der at sige nej til? Liberal Alliance fremfører altså en finanspolitik, der lægger vægt på attraktivitet i det private marked. Investeringer, der foregår i det private marked, skal sikre den offentlige sektor ifølge jer. Men han taler jo i vildelse, mand. Helt ærligt, hvad han sidder og siger. Radikale Venstre. Har I et forslag til, hvordan disse to vidt forskellige synspunkter kan samles under samme finanspolitik? Ja. Regeringen har i de seneste år sænket skatterne både på arbejde og for virksomhederne. Skattereformen fra 2012 sænker skatte på arbejde med 14 milliarder kroner. Denne sænkning af skatterne har gavnet Danmarks konkurrenceevne, og det vil af denne grund, synes vi i Radikale Venstre, være et optimalt mål at fortsætte den form for politik i fremtiden. Radikale Venstre vil holde skatterne og prøve at opretholde dem i den resterende valgperiode. Reformer er vejen frem til holdbarhed og muligheder. Disse reformer skaber denne her holdbarhed inden for statens husholdning, hvilket vil medføre, at vi kan styrke vores tillid samt investeringer fra udlandet. Dette vil kunne give Danmark en mulighed for at forbedre vores daginstitutioner, skole, sygehus og ældreomsorg. Det er f.eks. reformer som dagpengereformen, tilbagetrækningsreformen og skattereformen. Disse allerede nævnte reformer vil kunne assistere ved, at der ikke er flere, der bliver sat på passiv forsørgelse. For Radikale Venstre er et rent og økologisk bæredygtigt Danmark højt på vores prioriteringsliste. Og derfor vil vi prøve at gøre infrastrukturen grønnere samt smartere, så danskerne kan udlede mindre CO2 samt indånde renere luft. Hvis Danmark fremover fortsat skal have ren vand og luft, er der behov for en markant omlægning af vores landbrug og transportsektor. Landbruget har en stor betydning for Danmarks økonomi, men der er også en negativ indvirkning på Danmarks miljø. Pesticider i grundvandet er blot et eksempel. Radikale Venstre mener, at Danmark bør satse mere på økologisk landbrug, der skåner jord og luft og vandmiljø, og samtidig giver sundere og bedre fødevarer. Ja, det lyder meget godt det hele, men det kunne godt være lidt mere rundt, hvis du spørger mig. Kan du ikke se, at de svage i vores samfund har det skidt? Med sænkningen af skatterne vil de rige kun blive rigere, staten vil tabe penge, og det løser ikke et problem. Det skaber tværtimod et. Vi skal hæve skatterne for de rige, så de ekstra penge staten får, kan gå til nogen, der har mere brug for dem. Desuden... Hov. Ja, undskyld mig, at jeg lige tager ordet her, men Enhedslisten finanspolitik er jo helt forrygt og kan umuligt samles i en sensibil reform. Den vil ikke hjælpe danskerne tilbage på skolen, men tværtimod vil den føre os tilbage i krisen. Hvad fanden er det for noget lort? Hov, fistermedister. Nu tror jeg lige, du skal lukke låget. Liberal Alliances politik er egoistisk og favoriserer kun de rige. Og vi kan lige så godt indse, at vores befolkning ikke kun består af millionærer og milliardærer. Vi har altså også familier på lav indkomst. Og når de rige allerede har nok til sig selv, må vi sørge for, at de svagere også får en del af kagen. Det er akkurat ligesom, at olien under os ikke kun tilhører nogen, men os alle sammen. Jamen hør nu her, din forbandede kommunist. Dem, der har den største indkomst, har nok også selv arbejdet hårdt for den. Hver mand er sin egen lykkesmed. Hvis folk ligger hjemme på sofaen, skal de ikke have penge for det for helvede. Hvis de får penge for at ligge på sofaen, er der jo også skidt for andre svage familier, der rent faktisk prøver på at skabe et bedre liv for dem selv. For deres skattekroner går til en doven skid, i stedet for eksempel bedre forbedring af infrastruktur og offentlige institutioner. Og til sidst det med olien. Hvis det rent faktisk var dig som person, der hentede olien op, var den ærlig og redelig din. Men når det ikke er dig, der henter den op, så er det heller ikke dig, der ejer den.
Det er det samme som hvis jeg gik ned til bageren og krævede at få et stykke gratis brød, fordi at alt tilhører alle, som du jo siger. Sådan lød altså sidste oplæg til en eventuel finanspolitik i Danmark. Tak Radikale Venstre, og tak til panelet.